tror, jeg skal have noget træ. Det har jeg brug for meget. Jeg tror, jeg bygger et nyt hus. Okay, den har jeg også lige bygget i dag. Den der og den der. For det hjælper ikke ret meget. Lidt? Er det slet ikke? Jo, noget af det der. Hvad? Lidt. Opklarer det nu? Ja, det hjælper meget lidt. Har du ikke anden en? Som jeg behøver ikke at aflevere. Som jeg må få det hele tiden. Som er 2 giga, far. Kan du finde det der med 2? Ikke 1,5. Ja. Den vil jeg gerne. Så ja. Så er det fint. Nå, det er bare noget jeg computeren jeg skal på, for at den ikke lægger så meget. Ja. Jeg skal have masser af træ. Masser. Okay, jeg stopper lige videoen, så går tilbage, så starter vi lige igen.